Jeg er Frederik Worm, søn af Christine Worm, som startede Pink Rose tilbage i 1975. Pink Rose er en familieejet dansk lampevirksomhed med produktion i København. Når jeg tænker på Pink Rose, tænker jeg først og fremmest på min mor, Christine Worm. Min mor startede sin butik som bare 18-årig på Lyngby Hovedgade 26. Det var her inspirationen til Pink Rose opstod, og i 1975 designede hun sin første lampe og lampeskærm. Christine Worms vision var at skabe et dansk håndværk, der kunne passe ind i et hvert hjem. Tidsløst, elegant og af kvalitet, der kunne holde generationer. Filosofien bag Pink Rose er, at vi tror på, at godt design ikke kun handler om æstetik. Det handler om kvalitet, historie og håndværk. Vores mission er at skabe produkter, der kan gå i arv og blive en del af folks hjem i generationer. Designprocessen hos Pink Rose starter altid med en idé. Fra vores arkiv, hvor vi henter inspiration fra min mors klassisk design, begynder ofte skitser og moodboards. Vi kigger på materialer, former og farver, der både passer til æstetik og samtidig føles aktuelle. Når designet er på plads, begynder selve produktionen stadig bære præg af klassisk håndværk. Vores lampeskærm bliver syet og foldet i hånden. En tradition, vi holder fast i, fordi den giver hver lampe sin unikke karakter. For os handler det ikke bare om at lave lamper, men at skabe noget, der lever videre i mange år. Hver lampe fortæller en historie, og vi håber, at vores kunder vil lade den historie fortsætte i deres hjem. Om 50 år håber jeg, at Pink Rose stadig vil blive husket som et brand, der står for tidsløs kvalitet, godt håndværk og et smukt design. Mest af alt vil jeg gerne have, at Pink Rose bliver husket for at bringe noget ægte ind i folks liv. Noget, der lyser op og skaber stemning generation efter generation.